Her, se ikke noget sludder, hva'? Det er sgu sandt, hvad jeg siger. Jeg skulle være gået hjem for længe siden, Carlo. Jeg går, når det passer mig. Ja, det er rigtigt. Der er bare det, forstår du. At jeg kan ikke få kællingen til at forstå, at det er nødvendigt at tage sådan en lille. Men jeg bruger mig sgu ikke om det. Jeg hader det sgu i virkeligheden. Det er ligesom at være varm på en pige. Altså ikke på det, hun siger på hendes ansigt. Men på loven og på hendes bryster. Ja. Man vil ikke. Man vil fan gal med ikke. Og så ryger man ombord i hende alligevel, for det der er så dejligt. Bagefter fortrudt man. Banner hende langt ned i helvede. Og så er gået et par dage. Når hun igen viser loven og strømbåndene frem. Så er man den igen. Enten man vil eller ej. På samme måde med det her. Op og ned, op og ned. Der er ingen vej udenom. Når du først sidder her, når man bunden på hænder og fødder. Du hører ikke efter. Jo, jo. Giver du en snaps? Nu var to snapse. Du skal bare holde den gående. Det er det vigtigste. Lad være at tænke. Drik! Og begynder du at tænke, så drik noget mere. Sådan gør jeg. Det har jeg gjort i 20 år nu. For inden af alting står der en øl og en snaps. Hvad fanden? Det er jo dejligt, mand. Der er bare det, forstår du. Der sidder en mand inde i mig, som er vred på mig. Vred? Der er sgu ingen, der er vred på dig. Jo, der hører jo. Men ved du hvad så? Så bare jeg har fået en 4-5 stykker, så er han ikke vred længere. Nej. Og når jeg får en 11-12 stykker, så er han sgu den dejligste mand på jorden. Ja, det er rigtigt. Nu har jeg set til. Ja.